Altså det, der gjorde, at vi og jeg valgte at blive biodynamisk, det var, jamen det var følelsen af, at da vi var økologer, at der manglede en dimension. Det er jo ligesom om, jeg kunne mærke, at der er noget, der har indflydelse på dyrene og på planterne, som jeg ikke har indflydelse på. Det er noget mere. Det er ikke kun det, jeg gør. Der er et eller andet mere, og det er det, jeg har fundet i biodynamik. Det er den der helhed. Det er hele pakken. Det er ikke kun en del af det. Det er simpelthen det hele.